Gennem partnerselskabet Køge Kyst udvikler Køge Kommune og Realdania By & Byg over en periode på omkring 20 år en ny, attraktiv og bæredygtig bydel. Visionen er at udvikle Køges rolle som et dynamisk center i hovedstadsområdet på Sjælland og i Øresundsregionen ved at skabe fysiske rammer for et blomstrende byliv med en mangfoldighed af aktiviteter. Bydelen kommer til at rumme en god blanding af arbejdspladser, beboelse, forretningsliv, byrum og fritidsaktiviteter til gavn og glæde for Køges borgere, erhvervsliv og besøgende. I et nyt fodgængerområde midt i byen bliver der opført 34.000 kvadratmeter boliger, erhverv, kultur og offentlige funktioner. Der bliver mange nye butikker, flere af dem med grønne taghaver, og en ny stor biograf og nye forbindelser for fodgængere, cyklister og biler på tværs af den jernbane, som i årtier har været en trafikal forhindring. I marts 2016 gik byggeriet af strandengen i gang. Det er arkitektgruppens første byggeri på Søndre Havn, som kommer til at huse op imod 4.000 nye beboere. Mange får udsigt til vandet og den naturskønne strandeng. Og Casa Nord og Kuben Byg er gået i gang med boligbyggeriet Havblik. I den sydlige del af Søndre Havn anlægger Køge Kyst de første grønne friarealer, kaldet almenninger, og en hævet indkant, der skal fungere som forbindelse for fodgængere og cyklister, og som klimasikring mod kommende stigninger i havvandet. Køge er en driftig by med mange aktiviteter året rundt. Om sommeren tiltrækker den årlige havnefest, Søndre Havnedag, både borgere og besøgende til fest, leg, samvær og et væld af forskellige aktiviteter. Og blot 30 km nordpå ved Høje Taastrup Kommune og Realdania By & Byg med partnerskabet Nærheden over de næste 20 år ligeledes opfører en helt ny bydel. Den skal være et forbillede for fremtidens bæredygtige forstad og en central kraft i udviklingen af hedehusene. I øjeblikket er trafikken mellem den gamle og den kommende bydel hæmmet af jernbanen, men to nye elementer vil sørge for at kæde de to sammen og skabe en helhed. Det ene element er Loopet, byens grønne hovedgade, som bliver ført under jernbanen to steder. Det andet er en ny bro over jernbanen. En ny eksperimenterende folkeskole i nærheden skal stå færdig i 2019, og kommunen er gået i partnerskab med Lego Education om udviklingen af skolen. Den frivillige gruppe Moselavet har hen over sommeren opført en træhytte, smukt beliggende med udsigt ud over moseområdet. Sejlbjerg Mose, et naturskønt område, der ligger i forbindelse med byudviklingsområdet. Mosehytten, som den hedder, kan frit benyttes som opholdssted af privatpersoner, skoleklasser og mange andre. Målet er, at fællesskaber, aktivitet og trivsel skal gøre nærheden til en magnet for bosætning. Og samtidig bliver nærheden bæredygtig i alle henseender. Miljømæssigt, sundhedsmæssigt, økonomisk og ikke mindst socialt.